Fordomme er sindssygt farlige, og det er de også, når det handler om HIV og AIDS. Det er selvfølgelig overhovedet ikke sjovt at blive smittet med HIV og få AIDS, men det bliver endnu værre af, at der er så meget stigmatisering forbundet til HIV, som der er. Og derfor skal vi ikke bare have stoppet den her sygdom, vi skal også have stoppet fordommene. Og vi skal have en verden uden HIV, vi skal også have en verden uden fordomme. Det er noget af det, som AIDS-fondet kan. Simpelthen være med til at bekæmpe ikke bare sygdommen, men også fordommene, og det er rigtig, rigtig vigtigt. På World AIDS Day, som er den 1. december, der deltager jeg i sådan en videnskonkurrence inde på Christiansborg, og der er også en indsamling, og her på Better Now kan du give et bidrag til min indsamling. Det håber jeg selvfølgelig, at du vil gøre, fordi de penge, de går til AIDS-fondets super vigtige arbejde med patientstøtte, med forebyggelse og med forskning. Jeg håber, at du vil være med til ikke bare at forsøge at stoppe sygdommen, men også at forsøge at stoppe fordommene, fordi de gør rigtig, rigtig ondt. De skaber rigtig, rigtig meget smerte og sorg derude. Så lad os bekæmpe fordommene, lad os bekæmpe sygdommen. Rigtig god World AIDS Day.